Sundhedsstyrelsen anbefaler, at alle børn, der er født til tiden, de får et dagligt tilskud af D-vitamin på 10 mikrogram fra de 2 uger til de er 2 år gamle. Vitaminen det gives som dråber, og det kan købes ved materialisten eller på apotekerne. Dråberne det kan med fordel gives til barnet på en teske sammen med lidt udmælket mælk. D-vitamin det hjælper kroppen med at optage kalk fra kosten. Det fås gennem modermælken og modermælkserstatning, som dannes i huden, når den bliver bestrålet med sollys. Da indeholdet af D-vitamin i modermælken og bidraget for sollys er minimalt, så anbefales det derfor, at alle børn fra de 2 uger gamle, de får et dagligt tilskud af D-vitamin. Børn, der er født for tidligt, de anbefales ekstra vitaminer. Tal med jeres sundhedsplejerske herom.